Artiklen er kommet frem til konklusion, at der er stærk sammenhæng mellem arterisklerose og diabetiske fodsår. P-værdien for fodsår og arteriosklerose er, at P er mindre end 0,0002, det vil sige undersøgelsen er signifikant, hvilket betyder, at det er sandsynligt, at tilfældigheder ikke er årsag til forskellen. Der er 95% sikkerhed for, at konfidensintervallet er inden for de ønskede intervaller, som i vores artikel er 1,61 til 4,75. Og det giver en sikkerhed for, at resultatet er korrekt. P-værdien og konfidensintervallet ligger inden for det ønskede interval. Artiklens værdier viser, at der er stærk evidens for, at resultaterne i undersøgelsen ikke skyldes tilfældigheder. Artiklen udviser derfor høj troværdighed.